Velkommen til mandagens udgave af vores nyhedsmagasin Radio 4 Morgen. Jeg hedder Astrid Date, og den halve time, der skal vi mod Storbritannien, fordi opløbet i kampen om at overtage den konservative formandsstol efter Boris Johnson er i fuld gang. I dag er der afstemning, hvor 5 konservative kandidater skæres ned til 3, og den afstemning kommer efter en tv-debat mellem kandidaterne i aftes. Vi har en mand med, som fulgte debatten lige om et øjeblik. Færre og færre vil uddanne sig til og arbejde som sygeplejerske, men faget skal gøres attraktivt igen, ifølge en sygeplejerske, der i et indlæg i Berlingske efterspørger politisk hjælp til at genoprette fagets omdømme. Jeg spørger hende, om sygeplejerskerne ikke også selv har en del af ansvaret for deres ry og omdømme, og det er 7:15, vi skal tale med hende. Rusland forbereder en ny offensiv i Ukraine, så lyder det i hvert fald fra en talsmand fra den ukrainske efterretningstjeneste. Men hvad betyder det? Vi spørger Anders Puk Nielsen, der er militærforsker ved Forsvarsakademiet ved Center for Maritime Operationer, klokken 7:10. Og hvis du har input eller spørgsmål, så vil jeg også gerne høre fra dig, der lytter med. Nummeret er 1424 til Radio 4 Morgen. Nu er klokken 6:35. Godmorgen. I Storbritannien er opløbet i kampen om at overtage den konservative formandsstol efter Boris Johnson i fuld gang. I dag er der afstemning. 5 konservative kandidater skæres ned til 3, og den afstemning kommer i kølvandet på en tv-debat, der var mellem kandidaterne i aftes. Morten Rønnelund er journalist og befinder sig i London og fulgte tv-debatten i går. Godmorgen. Godmorgen, Astrid. Ramser lige de der 5 kandidater op allerførst, som kæmper for overtag efter Johnson. Den ene er Kimmy Badenoch, som senest har været minister for ligestilling. Liz Truss, som er Storbritanniens udenrigsminister siden september sidste år. Rishi Sunak, som er finansminister og siden begyndelsen af 2020 og kendt for i sin opsigelse i protest mod Johnson. Så er der Tom Tugendhat, som er skarp Johnson-kritiker, og så er der Penny Mordaunt, som er tidligere forsvarsminister. Så nogle prominente kandidater, der altså var til debat i går. Morten Rønnelund, hvem vurderer du kom stærkest fra debatten? Ja, det er helt forfærdelige spørgsmål, også for alle mulige britiske eksperter, hvem der egentlig kom ud på toppen. Mit bedste bud er, at Rishi Sunak, altså den her kendte minister, der arbejdede med Johnson i flere år, og også var årsag til, at bølgen mod ham for nylig startede, tror jeg stadig ligger rigtig lunt i svinget til at ende blandt de sidste 2. Han fremstår kompetent, han har lavet det her før, han er inde i regeringens sager, han har rigtig mange kontakter, og selvom han også har splittet partiet efter sin modstand til Johnson, så har han stadig rigtig mange støtter i partiet. Så jeg tror i hvert fald, at han klarede sig fint konsolideret, hvem han var i forvejen, og står godt til at blive en af de sidste 2, når de sådan i løbet af ugen får skåret ned på dem. Det, der er specielt ved situationen, det er, at i første omgang er det jo ikke alle de konservative medlemmer, der skal stemme. Det er kun de nærmeste i parlamentet. Og der kan godt være en anden dynamik i det, end hvad de 200.000 partimedlemmer ender med at stemme. Så derfor er det lidt svært at aflæse, hvad der for tiden er vigtigt for parlamentsmedlemmerne, og hvad der derefter bliver vigtigt for alle partimedlemmerne. Hvad kunne være noget, der var en forskel mellem de 2? Den store forskel på tværs af kandidaterne, det er skattespørgsmålet, og det er der, hvor Rishi Sunak også træder lidt udenfor, for han har ikke travlt med at sænke skatten. Han sagde i debatten i går, at vi skulle nok komme dertil, men der er nødt til at være styr på finanserne. Vi er nødt til at have finansiering for, hvis vi letter skatten. Hvor de andre kandidater er lidt hurtigere på, at nærmest fra dag 1, der skal der løsnes på skatten. Det skal hjælpe det pres, som briterne er under i forhold til inflation og cost of living, altså hvad det koster at leve et almindeligt dagligdags liv herovre, som fylder rigtig meget. Og det er der, hvor Sunak er lidt anderledes end de øvrige kandidater. Og det kunne godt gå hen og blive det tippende spørgsmål for de konservative. Hvem vil noget med skatten?
Afstemningerne om fortsat at være kandidat til formandsposten foretages blandt de konservative medlemmer af underhuset. Når der er to kandidater tilbage, så er det der, det er op til de konservative partimedlemmer at vælge deres foretrukne. Den nye leder af det konservative parti og dermed premierminister i Storbritannien ventes at blive annonceret 15. september. Morten Rønnelund, journalist i London. Du siger, det kan være forskel på altså det her første valg blandt de konservative medlemmer af underhuset, og så det andet valg blandt alle deres medlemmer. Hvad er det, hvor er det, der kan være en forskel mellem, hvad de to ligesom, hvad der bliver afgørende for dem, hvem der skal vælges? Ja, man kan forestille sig, at de, der er parlamentsmedlemmer i underhuset, de kender håndværket, de kender Rishi, de kender de andre politikere, de har arbejdet sammen med dem om forskellige sager. Og der handler det måske mere om, hvor dygtige er de inde i rummet? Hvor dygtige er de til at forhandle? Har de rette konservative værdier? Hvor for den bredere flok, som ikke er et udsnit af vælgerne som sådan, men dog 200.000 konservative partimedlemmer, jamen, der bliver det også noget med personlighed, og hvordan fremstår man sådan en mere klassisk vælgerspørgsmål, hvem der klarede sig godt og er sympatisk på tv-skærmen. Så der kan være et skifte imellem, at det første er godt konservativt håndværk, og det næste er også, hvad for en i mangel af et bedre udtryk, vibe du har som partiets leder. Og det kan være to forskellige ting for de her to grupper. Og vi taler altså en del om finansministeren Rishi Sunak, som altså ligger lunt i svinget til at blive den næste konservative partiformand. Hvem er hans stærkeste modstander? Det, der skete under debatten i går, det var, at han og Liz Truss, som også er en dygtig regeringsmedlem og har siddet i flere ministerposter, de ligesom... Det lykkedes dem på en eller anden måde at få gjort kampen lidt til en kamp mellem dem, hvor de tre andre kandidater stod lidt udenfor. I sekvenser, der var det de to, der sparede med hinanden og stillede hinanden spørgsmål. Og jeg ved ikke, om det var en bevidst taktik. Altså, det handler om også de andre, jeg har bare for sjov. Men det virker som om, at Liz Truss er den store modstander. Når man ser på målinger, og der er lavet mange forskellige, og ikke alle er lige valide, men så er der faktisk nogle af de tre sidste, der også popper lidt op og ser ud som om, at de kunne være stærke kandidater. Nogle af dem ser ud til også at have en bred opbakning i befolkningen, ud over de konservative. Måske nogen, der kan vinde et næste valg. Men i situationen, der virkede det som om, det var Rishi Sunak og Liz Truss, der var de store konservative sådan markører, dem, der skal tage den endelige kamp. Kan man sige noget om fra dansk side, hvem vi er mest interesseret i, bliver den nye konservative partiformand og dermed premierminister i Storbritannien? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi vi bliver fristet til hurtigt at kigge på, hvem var måske knap så Brexit-opsat. Hvem kan lide Europa? Og der er problemet lidt, at der er to af kandidaterne, som stemte for at blive i EU. Det var det store spørgsmål. Men alle konservative er gået videre. Der er ikke nogen, der skal tilbage. Der er ikke nogen, der skal rode videre med, om man kan finde en vej sådan halvvejs tilbage i EU. Så derfor, med de briller, der er sådan EU-snoet, og som vi måske vil lande på i Danmark meget ofte, jamen der er det svært at sige, hvem det entydigt vil være. Måske er der noget stabilitet i Rishi Sunak. Altså, så ved vi dog noget af det, vi får, fordi det vil blive til dels en eller anden fortsættelse af det Storbritannien, som vi kender nu, og der kan være noget ro i den stabilitet, der er ved ham. Lød det fra Morten Rønnelund, journalist i London. Tak, fordi du var med i Radio 4 Morgen. Og det er altså den 5. september, at det bliver annonceret, at ventes at blive annonceret, hvem den nye leder af det konservative parti og dermed premierminister i Storbritannien bliver. Jeg blev uddannet for 8 år siden, og kunne jeg vælge om, så ville jeg gøre det, skriver en sygeplejerske i Berlingske. Efter de seneste ugers historier om, at der er 28% færre ansøgere til uddannelsen, og at mere end hver fjerde sygeplejerske og sosu forlader Region Hovedstadens sygehus inden for det første år efter ansættelse. Flugten fra sygeplejerskefaget har skabt debat de seneste par uger. I debatindlæg fra 8. juli skrev Mike Stoltenborg Sørensen, som er politisk medarbejder i Venstre, at brok forurener sundhedsvæsenet, og at man ikke kan fortænke nogen i at fravælge et fag, hvor der er udsigt til en masse sure kolleger. Og det fik Regitze Lautzen til tasterne, som altså er sygeplejerske. Godmorgen. Godmorgen. Og du skrev altså, at du blev uddannet for 8 år siden, og hvis du kunne vælge om, så ville du gøre det. Hvorfor er du så stadig sygeplejerske?
Jamen, det er jeg, fordi at jeg er en ukuelig optimist. Altså, jeg tror og håber stadigvæk på, at der kan ske forandringer i vores sundhedssystem. Som jeg skrev, så elsker jeg mit arbejde. Jeg elsker mine patienter, de pårørende, mine kollegaer. Jeg elsker at gøre en stor forskel og hjælpe menneskerne, når livet det er svært. Så jeg er rigtig stolt af at være sygeplejerske, og jeg er stolt af den her høje faglighed og det store ansvar, som vi har. Men jeg vil ikke arbejde på så strenge vilkår, at min faglighed sættes på spil. Så ja, på en måde kan man godt snakke om, at jeg måske er sygeplejerske på lånt tid. Du svarer altså på et debatindlæg, hvor overskriften er brok fra uren og sundhedsvæsenet. Oplever du også, der er meget brok mellem dine kollegaer? Jamen, for det første, så mener jeg faktisk, at det er på tide, vi ændrer den her diskurs om, at sygeplejersker brokker sig. Og måske i virkeligheden anerkender, at det vi gør, det er, at vi råber om hjælp til et sundhedsvæsen, som er ved at bryde sammen. Og det gør vi jo, fordi vi synes, at det står ret alvorligt til. Hvor alvorligt, eller ja, hvordan er din oplevelse af situationen? Jamen, min oplevelse er, at vi mangler kollegaer til at løse centrale opgaver. Det er svært at rekruttere, det er svært at fastholde. Vi har brug for at kunne arbejde i mere sådan stabile rammer, som sikrer, at vi kan yde den bedste sygepleje og behandling for patienterne. Og vigtigst af alt for at undgå at komme til at lave fejl. Altså, jeg kunne godt tænke mig at kunne arbejde med ro i maven og hjem igen med følelsen af at have gjort et godt stykke arbejde. 28% færre har søgt ind på sygeplejerskeuddannelsen i år. Og Mike Stoltenborg Sørensen, som er politisk medarbejder i Venstre, han skriver i et debatindlæg, at hvis sygeplejerskerne begynder at sige noget positivt om at være sygeplejerske, er der måske håb for flere ansøgninger til sygeplejerskeskolerne næste år. Rigitte Laursen, du er altså uddannet sygeplejerske. Har I som sygeplejersker ikke selv et ansvar i forhold til at tale jeres fag op? Så for det første, så tænker jeg, at det her med, at der er 28% færre, der vælger at søge ind, det er altså for mig at se et udtryk for, at folk de orienterer sig bedre, inden de vælger uddannelse. Og det tror jeg handler om, at selvom kerneopgaverne lyder attraktive, så tror jeg, at det her arbejdsvilkår, det afskrækker rigtig mange. Det her, det er jo en debat, der har kørt i rigtig, rigtig mange år, og det er ret nemt at undersøge de her forhold, hvis man sætter sig lidt ind i tingene. Og så synes jeg faktisk ikke, eller jeg mener ikke, at det er vores ansvar, mit ansvar at markedsføre sygeplejefaget for at kunne rekruttere til uddannelsen. Jeg vil selvfølgelig altid gerne fortælle, hvor stolt jeg er at være sygeplejerske, og at jeg elsker mit arbejde. Men jeg mener ikke, at vi nogensinde skal fortie de her kritisable arbejdsvilkår, vi har. På den måde så føler jeg lidt, at vi er med til at pynte et sundhedsvæsen, som er i forfald med lånte fjer. Og det tænker jeg lidt er at lokke folk ind på falske vilkår. Så er det mere dit ansvar at tale op om de problemer, der er, end at tale op om det, der fungerer godt? Jamen, det føler jeg. Altså, det mener jeg, det er i tiden lige nu, indtil at vi får ændret den her kurs. Så synes jeg, at alle sygeplejersker skal holde på deres ytringsret om at fortælle, hvordan forholdene virkelig står til. En af de ting, som Mike Stoltenborg Sørensen kritiserer i sit indlæg, er, at mange sygeplejersker arbejder på deltid. Cirka halvdelen af alle sygeplejersker arbejder på deltid, og det gør du også, Rigitte Laursen. Hvorfor arbejder du ikke på fuldtid, når du efterspørger flere hænder i branchen? Altså, som jeg skriver mit indlæg, så mener jeg på ingen måde, at det er en mulighed at presse sygeplejersker op i tid. Det tror jeg kunne føre til en hel del sygemeldinger, der rigtig mange vælger at gå på deltid for at passe på sig selv, mig selv inklusiv. Jeg havde ikke været uddannet mere end 2 år, før jeg valgte at gå ned på deltid for at passe på mig selv i det her brutale arbejdsmiljø. Det var sådan, at arbejde fyldte hele mit liv, og jeg kunne simpelthen mærke, at jeg var for udmattet og for afkræftet, når jeg havde været afsted de her mange timer om ugen. Så derfor var jeg nødt til at gøre noget andet. Og så tror jeg, at rigtig mange sygeplejersker har det. Du kalder det selv et brutalt arbejdsmiljø, og man kan godt forstå, at det måske kan være med til at afskrække nogen fra at vælge det fag til. Mm. Hvad skal der til for at ændre diskursen for sygeplejerskefaget? Jamen, jeg tror, det er et rigtig stort problem, som skal løses fra mange fronter, men først og fremmest skal det løses politisk, og det skal det, fordi den øverste ledelse i sundhedsvæsenet er politikerne. Så i sidste ende er det jo en politisk beslutning, hvor mange ressourcer man vil tildele sundhedsvæsenet. I øvrigt så tænker jeg, at det også er ret sigende, at politikerne de vil gerne stille krav til sundhedsvæsenet, de vil gerne lave behandlingsgarantier og bryst sig af et sundhedsvæsen, som har en høj faglighed og kvalitet, men de bør virkelig også interessere sig for, at de medarbejdere, som arbejder, har de rammer og vilkår, som skal til for, at man kan leve op til de her forventninger.
Og jeg tror også, at man kunne løse rigtig mange rekrutterings- og fastholdelsesudfordringer, hvis man startede med at tage de her bekymringer alvorligt og ja, prioriterede vores sundhedsvæsen lidt højere. Vi har rakt ud til Mike Stoltenborg Sørensen, der er politisk medarbejder for Venstre, som altså har lavet det indlæg, der fik dig, Rigitte Lautsen, til at skrive et svar, men han er ikke vendt tilbage på vores henvendelser. Hvordan kan du selv være med til at ændre det syn på sygeplejersker, som præsenteres i debatindlægget i Berlingske? Altså det syn, som Mike fremstiller. Jamen, det kan jeg og vil jeg ved at blive ved med at fortælle min historie, hvordan det i virkeligheden står til. Altså, det er vigtigt for mig at sige, at sygepleje, det er ikke bare kald, og det er ikke bare varme hænder. Det er altså benhårdt arbejde, det kræver høj faglighed, og det synes jeg er på tide, man anerkender. Og jeg synes, at det er på tide, man begynder at lytte til sygeplejersker og lytte til alle sundhedspersoner i vores sundhedssektor og lytter til, hvad det egentlig er, de fortæller. Og kigger lidt på de konsekvenser, det efterhånden har rundt omkring i samfundet. Sagde Rigitte Lautsen, tak fordi du var med i Radio 4 Morgen og uddybe dit debattenlæg i Berlingske. Rigitte Lautsen er altså sygeplejerske og har kommenteret på den debat, der har været den seneste tid om, at sygeplejerskers studiet er blevet mindre populært. 28% færre har søgt ind til uddannelsen i år, end der gjorde sidste år. Du lytter til Radio 4 Morgen. Klokken er 7:10, og vi skal have en opdatering fra krigen i Ukraine. Her forbereder Rusland en ny offensiv i landet, som lyder det fra en talsmand fra den ukrainske efterretningstjeneste. De seneste dage har russerne ifølge Ukraines regering sendt mange raketter og missiler ind over byer i Ukraine og dræbt snesvis af mennesker. Anders Puk Nielsen er militærforsker ved Forsvarsakademiet for Center for Maritime Operationer. Godmorgen. Godmorgen. Hvad lægger du i den melding om en ny russisk offensiv fra den ukrainske efterretningstjeneste? Jamen altså, jeg lægger det i det, at russerne varmer op til et nyt forsøg i Donbass-området. Altså, så det vil sige, det er ikke sådan en ny offensiv over hele Ukraine, som vi så tilbage i februar måned, men altså en fortsat indsats for, at erobre Donbass-området. Russerne erklærede selv for et par uger siden, at nu ville de lige tage en pause, efter de sådan havde nået et delmål om at tage Luhansk-regionen. Så det er sådan ligesom ligget i kortene, at russerne gjorde klar til en ny offensiv, og det er så det, ukrainerne siger. Nu mener de så, at det skal være, og det vil komme her inden for de kommende dage, åbenbart, at russerne så igen forsøger at prøve at se, om de kan få resten af Donbass. Ja, for det ellers ligget lidt stille. Vil du ikke lige give en opdatering på, hvad seneste udvikling er i krigen? Jo, altså, vi er jo et sted, hvor russerne så har annonceret, at de varmer op til en ny offensiv i Donbass-området, og så har ukrainerne så omvendt sagt, at de så er ved at gøre klar til en stor offensiv i det sydlige Ukraine. Men ellers så er vi jo et sted, hvor, som du siger, jamen altså frontlinjen har ikke bevæget sig så meget igennem efterhånden lang tid. Altså russerne har langsomt taget mere og mere terræn op i Donbass. Men altså, det er virkelig langsomt. Altså, hvis man sådan ser hen over 3 måneder, jamen altså, så er det det er få kilometer, vi taler om. Altså, så det er sådan en krig i sneglefart. Og samtidig så er det enormt intensivt. Altså, så det er jo ikke, fordi de ikke slås for det. Det er helt vanvittigt mange bomber, der bliver kastet hver eneste dag. Så en meget, meget voldsom krig, men hvor parterne altså er nogenlunde lige stærke, og derfor så flytter frontlinjen sig ikke så meget, og der så er kæmpe ødelæggelser langs med den her frontlinje. Det er sådan lidt der, vi er i krigen, hvis man zoomer ud. Så er det den her melding med et nyt russisk offensiv, betyder det på, at der kan komme lidt mere fart på krigen? Altså, det håber russerne nok på, men der er så også nogle ting, der peger på, at det måske kan være svært for dem. Altså, ukrainerne har for nylig taget nogle nye våbensystemer i brug, de har fået fra amerikanerne og briterne, dem der hedder HIMARS, som er sådan nogle meget langtrækkende præcisionsmissiler, og dem har de altså formået at bruge til at ramme en hel masse russiske, især ammunitionslager og kommandostationer og sådan noget langt bag ved frontlinjerne. Så det er sådan en af de nye udviklinger i det. Men noget af det, som jeg i hvert fald tror, ukrainerne regner med, det er, at det, de har formået at ramme
de her ammunitionslager og altså ramme russernes forsyningskæder. Det gør, at russerne ikke rigtig vil have det store overskud til rent faktisk at lave sådan en offensiv. Jeg tror, ukrainerne regner med, at de ligesom kunne håndtere det den her gang, simpelthen fordi, at russerne ikke vil kunne smide de der enorme mængder af artilleri, granater, som de har gjort hidtil. Så det er sådan en af de nye ting ved det. Men altså, det er sådan en fase lige nu, hvor vi går og venter på de her to offensiver, altså russernes i Donbass og ukrainernes nede i Kherson-området, som de har annonceret, og vi ved jo ikke rigtigt, hvem har i virkeligheden styrken til måske at lykkes med den offensiv, de taler om. Potentielt set kunne de jo begge to have det, men måske mere sandsynligt, så vil det være sådan, at en af dem ligesom kan lykkes med den offensiv, som de har annonceret, eller måske ingen af dem. Vi ved det faktisk ikke, og det betyder jo, at de kommende par måneder, sådan frem august, september måned, vil afsløre rigtig meget om, hvor stærke de her to lande er på det her tidspunkt i krigen, som jo også snart har varet i 5 måneder. Det lyder også på det, du siger her, som om, at Rusland, de har ligesom de tunge skyts, de har alt artilleriet, altså de har på en måde den store styrke, men at ukrainerne er lidt, altså til gengæld så er lidt taktiske ved at ramme deres ammunition og våbenlager i Rusland. Altså, hvem står lige nu stærkest af de to parter i krigen? Ja, det er jo det, der er lidt svært at vurdere, men altså man kan sige, at russerne har haft den store styrke i at have meget, meget mere artilleri end ukrainerne, og de har simpelthen brugt det til at bombe helt enormt meget. Og ukrainerne har så omvendt haft styrken i at have flere soldater, altså flere fodsoldater, så man kan sige, styrkeforholdet har været sådan lidt asymmetrisk. Ukrainerne har haft mere infanteri, og russerne har haft mere artilleri, og så er det så, tror jeg, at ukrainerne regner med, at nu har de så formået at få de her våbensystemer, der kan måske tage brøden af russernes artilleri, og så kan det være, at de pludselig ændrer noget ved den store balance. Og det mangler vi ligesom at se og få svaret på, om det er rigtigt. Og samtidig så bliver ukrainerne jo ved med at rekruttere nye soldater. De har for nylig annonceret, at nu er de ligesom ved at være i mål med deres ambition om at få 1 million soldater i den ukrainske hær. Det er jo fuldstændig vilde tal, som er meget større end det, russerne kan stille med. Og de skal jo så uddannes, og de skal udstyres med forskelligt grej, ikke? Så det er jo sådan en proces, så jeg tror umiddelbart, så vil min vurdering være, at de langsigtede tendenser måske peger i retning af, at Ukraine kommer til at få nogle fordele over tid. Men om vi er der endnu, det er svært at sige, fordi der er altså rigtig mange ubekendte i det. Jeg taler altså med Anders Puk Nielsen, der er militærforsker ved Forsvarsakademiet for Center ved Maritime Operationer, efter at der er kommet en melding fra Rusland om, at de forbereder en ny offensiv i Ukraine. Det er den ukrainske efterretningstjeneste, der fortæller, at det her altså er meldingen fra russisk side af. Anders Puk Nielsen, er der også, altså hvis man skal lidt analysere lidt på det, er der også noget altså sådan, råb om hjælp, altså når den ukrainske efterretningstjeneste går ud og fortæller, at Rusland forbereder en ny offensiv i Ukraine. Er det for ligesom at gøre opmærksom på, at man også skal have noget hjælp fra international side? Jamen altså, det kan man sige, det er sådan et konstant budskab fra Ukraine, ikke? At de er dybt afhængige af hjælp fra Vesten, og det er de også. Altså, hvis de skal have nogen som helst chance for at vinde den her krig, jamen så er det vigtigt for Ukraine, at våbenleverancerne fortsætter, og de må også gerne blive mere intense. Altså, de vil gerne have endnu flere våben, de vil gerne have våben hurtigere. Altså, udover at Ukraine jo så er ved at øge til at have 1 million soldater i hæren, så de er også ved at lave en total omstilling af hele deres hær fra gammelt russisk-sovjetisk materiel, og så over til kun at bruge vestligt materiel. Og det er jo selvfølgelig også fordi, at de kan jo ikke købe nyt materiel eller reservedele så videre i Rusland længere. Så de er simpelthen nødt til at lave sådan en omstilling, og det er jo altså fuldstændig vilde mængder af materiel, der så skal ind for at lave den her omstilling, samtidig med, at man udvider, og samtidig med, at man skal bruge enorme mængder af ammunition og sådan noget til at føre krigen. Så de er altså virkelig afhængige af den her vestlige hjælp, hvis det skal kunne lykkes. Krigen er altså varet 5 måneder indtil videre, og det lyder jo som om, at det, de er i gang med, er nærmest at gøre sig klar til en krig, der kan vare enormt, altså meget længere tid. Jamen, det er det også. Altså, der er ikke
der er ikke nogen som helst fred rundt om hjørnet. Jeg kan ikke få øje på den i hvert fald. Så de indstiller sig på, at den skal vare længe, og det virker til begge lande i virkeligheden, at begge sider gør det. Så vi må desværre nok se frem til, at det her det er noget, der kommer til at tage ret lang tid, og som formentlig ikke slutter i efteråret heller, så vi skal nok om ind i vinteren i hvert fald. Så vi tales nok ved en anden gang, Anders Buch Nielsen. Tak fordi du var med denne morgen. Militærforsker ved Forsvarsakademiet ved Center for Maritime Operationer, efter altså at det ukrainske efterretningstjeneste kan melde om, at Rusland forbereder en ny offensiv i Ukraine, der kan være med til at intensivere krigen den kommende tid. Klokken den er lige ved en nyhedsoverblik, og på den anden side af det, der skal vi til og dykke lidt ned i Superligaen, fordi den blev fløjtet i gang igen i går. De første kampe, de første bolde kom i mål, og fadel og stadionplatterne er igen tilbage på tribunerne rundt omkring i Danmark efter sommerpausen, som altså er over i Superligaen. Men hvem skal vi egentlig holde ekstra øje med? Er der nogle overraskelser i efterårets sæson? Nu startede det i går, men vi tager altså lige en varme op til den her Superliga-sæson med Anders Sten, journalist på Tipsbladet. Nu klokken 7, der er nyheder.